Yes, jamen vores overordnede, det var kropsbasis, og vores tema, det er samarbejde og leg. Yes, og først starter vi ud med noget stikbold. Ja. Åbne det op, så. Okay. Det er helt forkert. Her, kom. Så ser jeg. Tag bolden, ikke også? Så tager du dit venstre ben foran, sådan der. Og så kører du den hele vejen derfra. Så kaster du sådan her, okay? Yes. Prøv at kaste på hjælp. Skål. Kanon. Ja, så skal vi lave noget, så har vi nogle ting her, som vi skal lave. Og det gør vi med musik. Yes. Så har vi tænkt os at danse lidt for jer. Ja. Ved med at filme. Og så bliver vi ved med at filme, og så kan I lige fortælle lidt overvejelser, og så kan I få lidt feedback, så det ryger med i videoen, ikke? Ja. Ja. Jamen, til at starte med, så viste vi i vores stikbold med noget orientering, fordi vi havde 2 bolde involveret. Det vil sige, at man hele tiden skal orientere sig, fordi stikbold går ud og bliver ramt, så dør man, så man ikke kan spille længere. Så kan man orientere sig omkring, hvor bolden er. Og så hvem der har bolden. Og så viste vi også det fysiske, da vi løb rundt. Og det skal man gøre, man skal bevæge sig for at kunne undgå bolden. Så havde vi Hasse, som
svært at kaste til at starte med. Og det måtte vi lige få sat på rette kurs. Vi fik vist hende, hvordan hun skulle kaste ordentligt. Og det paid off. Hun ramte. Kan du fortælle lidt om teorien omkring et rigtigt boldkast? Jamen altså, du skal jo have lagt helt din vægt bag din kastearm. Og det gør du ved at sætte dit modsatte ben forrest. Fordi så kan du få hele svingen med, så kan du få hele graden i kroppen med. Og også hoften, så du får hele styrken med. Ja, og så bagefter så lavede vi noget for tilbage, hvor vi lavede fællesskabet for at vise noget samarbejde. Og der viste vi også styrke og motion i de her forskellige øvelser. Ja. Jamen, så vendte jeg også med valgte dannelse. Til sidst for at beskrive lidt, eller bedstmodel. Ja, og bedstmodellen, det er en forkortelse af body, effort, shape og space. Ja, i den der brugte vi vores krop. Og som I nok kunne se, så tog jeg det rimelig seriøst, da jeg skulle have hands up. Og de andre stod lidt og grinede af mig. Men det var effort. Så havde vi shape. Jamen det var også vores stats, altså hvilke bevægelser vi lavede. Og så havde vi space, så vi har her lokalet, og vi viste rimelig godt, hvordan vi fik vores cirkel til at virke. Ja, altså vi brugte også det personlige space, da vi gik rundt om hinanden. Men da vi gik den der cirkel ved handsvingen, altså, der var det mere sådan generelt space. Bare fortsæt. Altså jeg synes, det er faktisk ret imponerende, hvad det når på så kort tid. Ikke? Hvis det her skulle bruges til den rigtige, så er der ingen tvivl om, at det skal være den der stikboldsekvens, der skal udvikles lidt mere på. Jeg kan godt lide ideen med historien, at der er en, der ikke er så god til det, og der kommer en ind og lærer, hvordan man gør det rigtigt. Men der kunne jeg have meget mere med præcision, ikke? Altså I kunne sætte nogle hul og hopbaner op. Hele den sekvens, den skulle have været lidt længere. Jeg synes, der er med tilpassende dans og så videre. I favner kropsbasis rigtig godt, som jo favner mange af de andre discipliner i det. Så jeg synes, I gjorde det rigtig godt. Det sidste i form af leg kunne måske også være inkorporeret en lille smule mere. Det er tydeligt, at I laver lidt kongens efterfølger på et tidspunkt, hvor I går modsat retning. Sæt nogle flere ord med det. Lav nogle flere udsving. Det bliver meget monotont til tider, ikke? Men hvad I har nået, og I har garanteret også gjort det lidt monotont for at huske det til i dag. Ikke? Men generelt synes jeg, at den favner temaet rigtig, rigtig godt. Og jeg er imponeret over, hvor meget I nåede. Så det der, det kan I sagtens arbejde videre med. Og det gælder alle. Altså, få noget inspiration her i forhold til det. Leg i øvrigt. Hvorfor er leg vigtigt i forhold til at lære ting? Altså, hvad siger teorien om det? Altså, det giver motivation til at give lidt ekstra. Ja. Ja, Og det kan I læse på, men der er blandt andet en teoretiker, nu siger jeg det, så vi husker det ikke, der hedder Vygotsky, som arbejder rigtig meget med at inkorporere leg i alting, altså også i de almindelige fagtimerne, taler om nærmeste udviklingszone. Jeg synes, I klarer det rigtig godt. Man lyder både mere og bedre, og man har det sjovt. Lige præcis. Når det er noget, man nyder at lave. Lige præcis. Godt.